2, 3, hø! Sådan her. Hvis jeg skulle kæmpe for nogen. Hvis jeg skulle kæmpe for noget. Altså hvis jeg virkelig skulle vælge en sag at kæmpe for. Og her mener jeg ikke bare at sende sygekort sted på 175 kroner om måneden. Nej, nej. Jeg mener virkelig kæmpe. Ja, kæmpe. Kæmpe intenst. Kæmpe? Kæmpe. Kæmpe for... Jamen så er der også sindssygt meget at vælge imellem. Jeg kunne kæmpe aktivt for fred i Irak. Eller i Sudan. Jeg kunne tage til Sudan og blive fredsvagt. Jeg kunne binde mig fast på en tank. Jeg kunne sætte ind i kampen mod terrorisme. Rejse ud i verden og møde ekstremisterne. Så kunne jeg tale med dem. Så kunne jeg vise min røv. Så kunne vi alle sammen grine, fordi vores røv de er fuldstændig ens. Det er også bare lidt mere behov, fordi de er mænd selvfølgelig. Jeg kunne også kæmpe for retten til religionsfrihed. Så man må tro, hvad man vil, og være, hvad man vil. Eller jeg kunne kæmpe for børnene. Børn, der sulter, og børn, der dør af tørst. Jeg kunne selvfølgelig også kæmpe for kvinder. Kæmpe for kvindekønnet? I virkeligheden handler alt om køn. Er køn noget, man har, eller noget, man er? Sidder kvindekønnet i livmoderen og mandekønnet i penge? Eller er det noget, man ifører sig, når man som kvinde trækker af kjole og lipstick? Eller når man som mand binder slipset? Er køn en byrde eller en mulighed? Kan man træde ud af kønnet og stadig være menneske? Eller er man først menneske, når man har et køn? Manden har jo aldrig haft et køn. Det at være mand har altid været det samme som det at være menneske. Manden er neutral, og kvinden har altid bare været en kvinde. Kvinden er en ikke-mand. Jeg har jo læst en fransk filosof, Simone de Beauvoir, samkønnende. Hun forklarer en situation, hvor hun sidder på en café med en mand. Og de har en diskussion kørende, og manden reagerer ved at sige, det siger du bare, fordi du er kvinde. Og er det så ikke noget med, at hun føler sig trængt op i en krop? Jo, hun stiller sig i det lille. Skal hun gå i kønskrig og svare, det siger du kun, fordi du er en mand. Ellers skal hun svare nej. Det siger, fordi det er sandt. Og det er det, hun svarer. Og på den måde, så degraderer hun værdien af sit eget kønsbilleder. Så hun skulle svare noget helt tredje? Præcis. Hvis du lige har diskuteret Hegel, så hun har svaret, så tror du, mit køn præger min måde at læse Hegel på? Og det kan det godt være. Men på hvilken måde? Og hvordan tror du så, at dit køn præger din måde at læse Hegel på? Og så kunne de måske sammen finde en forskel, som ikke nødvendigvis er en modsætning. Og så ville kønnet ikke længere være en begrænsning, men en mulighed. Sådan er det jo ikke. Vi er så farvet af vores køn. Gud skabte manden, før han skabte kvinden. Det er ligesom, når jeg skriver. Først laver jeg en klæde. Lad os nu alle blive mennesker. Lad os slippe det besværlige køn, og lad os blive kønsløse. Jeg er en kvinde! Jeg er en kvinde. Vi er alle kvinder, og vi er stolte af det. Det er en vidunderlig tid. Det kører virkelig. Det hele, generelt. Telefonerne kimer, forretningerne kører, og pengene de strømmer ind. Jeg tjener også penge. Jeg tjener gode penge. Rigtig gode penge. Alene her med min lår har jeg pt. 600.000. Og i overarmene, 500.000. I hver. Og i den her hånd, der har jeg 100.000. Og i den anden hånd, 150.000. Og procenter, pensionsordninger, rentes rente og tillæg. Og alle de andre fordele ved at have så mange penge. Det er mere som sukker lige op i røven. Jeg er kraftedeme også nødt at tænke som en mand. Jeg kan derfor nødt at opføre mig som en mand. Og når jeg så bemærker det på mig selv, så tænker jeg, fy for satan! Og jeg hunger stadig at få manden til at se kvinden som et menneske. Og ikke som et køn.
kommer hjem fra arbejde. Han står ude i køkkenet. Så trækker han dildoen frem og siger, sæt dig godt til rette, skat, jeg har lavet mad. Jeg ved efterhånden ikke, hvad jeg tænker om mænd længere. Han kan finde på at gå igennem stuen, nøgen selvfølgelig helst. Sæt sig i stolen og vær ophidset på de tre skridt, det tager. Er du frisk? Hvad hvis jeg nu bare har lyst til at komme ud af badet og se ham sidde i stolen med tøjet på? Kom, smukke. Kom og sæt dig hos mig. Eller han ville se mig, når jeg kom hjem fra arbejde. Med olie på fingrene på grund af cyklen. Kig mig dybt i øjnene. Giv mig et kys og sige, den fikser jeg, skat. Bare en gang imellem. Det ville være rart. Vi har jo aldrig... Jeg har aldrig vil være narfisse. Der er aldrig nogen, der opdager, når jeg er ude at skide. Jeg sørger selvfølgelig også for at sige, at jeg bare skal ud og tisse. Når jeg først skal ud på toilettet, så er jeg travlt. Først tænder jeg for vandet. Bare så der laver den der. Og så borer jeg simpelthen kummen med toiletpapir. Og så sætter jeg mig. Så gør jeg rent teknisk det, jeg læner mig lidt fremad, samtidig med, at jeg lægger det toiletpapir rundt om min højre hånd. Og så er jeg klar. Så er jeg klar til det sidste og det afgørende pres. Og jeg tager med hånden imod pøllen. Eller ej. Placerer dem gelinde og lydløs nærmest elegant ned i kummen. Sådan. Skulle der komme eftersmæl i form af en, og det vil være for tæt, så laver jeg brugtøjet. Lige to stykke toiletpapir rundt om to fingre på venstre hånd, og så direkte op i den her. Her arbejder min røvhul og jeg tæt sammen. At det har maks taget 40-50 sekunder, og ingen har opdaget noget. Ja, ja. De kvinder, vi skider sgu da også. Hvad fanden sker der? Hvad sker der? Hvad fanden sker der? Hvad fanden sker der for mænd? Hvad fanden sker der for mænd? Hvad fanden sker der for mænd? Kom igen, kom igen, kom igen. Beja Leza. Money floor. Smadrer den så hårdt kun ind i hans ansigt. Oh!
og jeg vil knuse hans nosser. Så er manden min. Mænd er for kvinder, hvad en cykel er for en fisk. Ingenting. Intet. Ubrugelig. Men nogle gange kunne det da være meget rart med en cykel. Eller bare et styr. En til at styre. Eller bare en ringeklokke. Så ved andre, jeg er der. Ding, ding. Så stopper det. Så stopper det fandme. Jeg ved ikke, hvor jeg kommer fra. Jeg ved ikke, hvor jeg skal hen. Jeg har glemt det hele. Jeg sætter mig. Nej, jeg lægger mig. Og så en veninde, jeg har. Hun kommer forbi. Hun kommer her. Og så siger hun, hej. Og så siger jeg, hej. Godt, jeg kom. Og så siger hun, hvordan har jeg det? Og så siger jeg, det ved jeg sgu ikke rigtigt. Jeg har det nok ikke så godt. Og så siger hun, nej, jeg ser heller ikke for godt ud. Jeg kører mig selv for hårdt. Jeg skulle tage en pause. Se noget nyt. Hvad med et sabbatår? Og så siger jeg, et sabbatår? Sabbatår? Jeg skal kraftedeme ikke noget sabbatår. Hvad tænker jeg på? Hvad skulle jeg lave? Jeg kender sgu da mig selv. Jeg elsker mit arbejde. Jeg ved, hvor dygtig jeg er. Hvad mener jeg? Hold kæft, hvor er jeg skuffet, mand. Shhh. Hvis jeg nogensinde bliver skuffet, som jeg er lige nu, så skal jeg bare komme til mig. Jeg kan skrive en hel bog om det. Skuffelser og andre ubehagelige oplevelser. Sabbat. Det kan jeg ikke mene. Føj, et grimt ord. Jeg kan ikke bruge så grimme ord. Sabbat, siger jeg, pause, pis. Hvad bilder mig ind? Kald det misundelse. Jeg er jo jaloux. Det slår mig, at jeg ville have været lykkeligere som en anden. Shh. Jeg vil gerne have en mand. Han skulle være! Han ville også have været lykkeligere, hvis jeg var en anden. Bonjour! Hey, bonjour! Ja, så er der måske en franskmand. Oui, oui! Han er gøjler! Fantastisk og romantisk! Hvorfor bliver lige mig? Jeg er så træt af mig. Jeg keder mig. Der er tid det samme og det samme og det samme hver dag. Jeg bare mister interessen for mig. Musiker! Ja! Han vil også være musiker. Spiller guitar. Og så sådan en sød og stor og stærk fyr. Med flotte fodboldben. Og det spiller han også. Hvad blev der om mig? Var det ikke meningen, skulle handle om mig og min succes? Hvad skal jeg med mænds? Mist er ligesom forsvundet. Psst. Ikke mere magi. Jeg har bare fået nok. Nok af mig. Nu holder jeg kæft! Lidenskabelig ville han også være. Han kunne finde på at løfte mig op i én arm og svinge mig rundt. Ja. Og så kunne han også godt være blød. Ja. Han kunne finde på at kigge mig dybt i øjnene og sige, jeg elsker dig. Helt uden at tøve. Mine problemer er så dårlige. Virkelig dårlig, dårlig kvalitet simpelthen. Jeg har brug for nye, friske og lækre problemer. Jeg skal give mig problemer! Læge! Ja, jeg vil også være læge. Sådan nogle maskuline og kraftfulde hænder. Han bygget sit eget hospital. Og han bygger selvfølgelig også vores hus. Så hvis jeg fik chancen for en anden, så ville jeg tage den. Jeg ville tage hele chancen. Så var kraftedet sammen! Ja, sådan ville min helt egen mand være. Mand! Fanden, hvor skal der en lille stol? Det er jo en lille bitte! Hvorfor skal jeg sidde på sådan en lille stol? Jeg er da fjern en ordentlig stol. Jeg knokler fandme. Jeg gør mit bedste for folk omkring mig. Så kan man ikke byde mig sådan en lille stol. Jeg kan ikke sidde på sin lille stol og forvente at blive taget alvorligt. Det der, det er ikke nogen stol. Det er at lyve. Jeg har fortjent stol og tænkt over. Hov, får jeg noget til benene. Hov, noget til armene. Og noget til nakken. Jeg har fortjent stol, hvor der er en mand, der har tænkt.
Er det sådan en som mig, der skal sidde på den? En mand? Hjerne. Den er ikke på niveau. Jeg kan godt arbejde og græde samtidig. Det generer mig ikke. Jeg mister min selvtillid. Den er væk. Den var her lige før. Hvem plejer at være her? Jeg arbejder meget og hårdt og koncentreret. Og følelserne, de er der jo. De popper også op en gang imellem. Jeg har ikke nogen maskine med. Det er sgu da også umuligt at holde styr på det hele. Det er fandme alvorligt det her. Jeg kan godt arbejde og græde samtidig. Jeg går til møder. Det er beslutninger. Store beslutninger. Den er væk. Og nu går det ud. Jeg forsvinder. Så bliver det mørkt. Min krop er ligeglad. Den vil knippe. Stop, siger jeg! Den vil drikke øller og knøppe alle mulige mænd. Stop så! Min krop er en luder. Nu stopper du! Min krop er en møgluder. Du er en møgluder, siger jeg! Prøv lige at se mig uden selvtillid. Prøv lige at se, hvor grim jeg er. Se, hvor grim jeg er. Grim i arme, grim i ben, grim i hår, grim i tænder. Og du begynder også at grine. Helt usikkert. Pivligt. Nogle af de her tårer alt for meget opmærksomhed. Så spørger de. Er noget i vejen? Hvem skulle spørge mig? Der er aldrig nogen, der har spurgt mig. Og tårerne flyder stadig lidt stille. Fint. Der er bare ingen til at stoppe dem. Men jeg og mig, vi kan snart ikke mere. Vi er så trætte af den krop. Nu har min hjerne lavet en mand, ikke? Sammen med mit hjerte. Vi har valgt en rigtig god mand. Det er kærlighed. Hvis hans krop var min, så ville jeg være fuldendt. For mig. Jeg sætter mig og venter på, at den kommer tilbage. Jeg sætter mig og venter. Jeg vil danse med mig. Ja, jeg elsker at danse. Og så vil jeg læse mig og forstå mig. Og mærke, hvad jeg kan lide. Og så vil jeg elske med mig. Højre, venstre, højre, venstre. Og resten af natten vil jeg bare kigge på kroppen. Hvis min krop var min mands. Selvfølgelig kommer han tilbage. Den kommer tilbage. Jeg vil spørge mig. Så det er spørgsmål. Den drømmer jeg om. Det har jeg aldrig tænkt på. Kom nu! Nej,
kommer ikke tilbage. Jeg ser den aldrig mere. Så vågner jeg. Jeg vågner som allerførst i hele verden og er lykkelig. Jeg vågner og er lykkelig. Han er her også. Han kigger på os. Han dufter godt. Han dufter af mig. Og solen, den skinner ind gennem vores vindue og rammer os. Solen og dynen og fødderne, der stikker ud. Børnene. Vi løber ned ad Amagerbrogade. Vi er nøgne. Det er nat. For gaden er helt tomme. Jeg løber foran. Han jagter mig. Kom så, skat. Kom så, skat. Han råber mit navn. Mit navn. Jeg ser baller, der hopper. Hans muskler, der spænder, så hans fodstøvler, som er helt sorte. Pikken viser vej fremad. Kom så, skat. Det begynder at regne. Han løber foran. Vi løber i regnen. Han råber mit navn. Han tager fat om mig. Holder om mig. Regnen er kold. Men vi er varme. Og vi kysser. Og vi kysser. Og vi kysser. Jeg har utrolig mange tørklæder. Virkelig. Jeg har et rødt. Og et lilla. Og ikke med stjerner. Hvide stjerner. Så har jeg et falsk silke med leopardprikker. Og så har jeg et sort, tykt tørklæde, som jeg binder stramt om min hals de dage, hvor det er svært at være mig. Det er sort. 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 Jeg vil bare gerne have det godt omkring min hals. Det burde alle have. Ha' det godt omkring halsen. Sæt halsen i fokus, simpelthen. Halsen er udsat. Og det er faktisk halsen, der klarer meget af det, som resten af kroppen ikke kan tage sig af. Det er også halsen, der bærer hovedet. Og hovedet er tungt og fyldt med spændinger. Og det er også i halsen, hvor ordene står i kø for at komme ud. Jeg har godt mærket, at noget er galt. Det kan jeg sgu da godt. Jeg mærker det jo. Jeg kan ikke andet end at skrige. Jeg er ude af kontrol. Det er hverken hoved eller hale noget. Det hele er et stort kaos. Og jeg har en klump i halsen. Om lidt, når jeg står ude på gaden. Og det er nat og har regnet. Og der kolder ind i truet. Og vinden river i mit hår. Så tænker jeg. Hold kæft, hvor ser jeg her ud. Ja. Yeah.